Jeg har med jer inde i Jyske Bank. Denne gang her, så håber jeg, at I kan se mig her i hvert fald fra jeres hovedsæde i København. Når jeg siger, at I laver bedrageri og dokumentfalsk, så er der vel noget om det, siden I ikke siger noget til mig. Jeg har tilbudt at lade være med at køre med de her reklamer, og i og med, at jeg har sat en bil lige foran banken på Vesterbrogade, hvor der kommer rigtig mange kunder, som formentlig er ligeglade, for de ved jo godt, at Jyske Bank er kriminelle. Måske er de selv kriminelle, det ved jeg ikke. Men i hvert fald Jyske Bank, I er kriminelle, og den danske stat dækker over den kriminalitet, som Jyske Bank står bag. Og jeg henvender mig direkte til statsministeriet og statsminister Mette Frederiksen, som ikke svarer på noget som helst. Jeg spørger statsministeren, om hun har tænkt sig at stoppe Jyske Banks bedrageri, eller hele taget bankers bedrageri. Det gider Mette Frederiksen, der ikke at svare på. Hun ved jo godt, at I er pissekriminelle, men hun kan ikke gøre noget ved det. Og når jeg siger, at Jyske Bank har bestukket Lundgrens advokater, så har I bestukket Lundgrens advokater. Sådan er det. Og hvis I har lyst til at snakke om det, eller tale om det, så ring til mig på 22 22 77 13. Kan I have det? Hygge, hejser med jer.